Nogle oplever det meget provokerende at skulle snakke om muligheder. Så der vil en god dialogproces også skulle indeholde at tage problemerne, vanskelighederne, dilemmaerne, følelserne alvorligt, men gå derfra så at få dem transformeret til mulighederne. Man kan ikke bare hoppe fra og sidde og synes, tingene er hårde og vanskelige over i at kigge på muligheder. Det er der, man skal føres. Et godt råd til virksomheder eller arbejdspladser, som gerne vil sikre, at de ikke bare reproducerer gamle vaner og handlemåder, men også udvikler nogle mere nutidige og måske fremtidige måder at løse opgaverne på, det er at sikre, at der jævnligt bliver talt sammen på en styret, altså en måde, hvor der både er rammer, retning og mening i snakken. Og det vil sige, at det kan både være, at man sikrer, at folk jævnligt får coaching, eller at de får supervision, eller der er inspiration på temadage, at de konflikter og samarbejdsvanskeligheder, der bliver løst. Og man sikrer simpelthen, at der er dialog på kryds og tværs i organisationen jævnligt, og den er styret i forhold til organisationens fokus. En af de organisatoriske effekter ved at prioritere at få folk til at indgå i nogle meget styrede dialogprocesser, det er, at folk efterhånden får opbygget, at de kan bedre holde øje med sig selv. Altså se sig selv udefra, indgå i de relationer, eller løse de opgaver, eller tænke de tanker, som de gør. Tit så kan vi have en opfattelse af, at det er uretfærdigt, eller det er hårdt, eller altså sådan, så det bliver et fact. Ved at kunne se sig selv i højere grad udefra, kan man også se, at det er mig, der tænker tanken. Og det vil sige, at der er nogle enten gamle vaner, overbevisninger, nogle tankemønstre, der gør, eller kulturen i virksomheden, som gør, at det er sådan her, jeg tænker over det. Og når det er, man får øje på det, har man også mulighed for at flytte sig fra det. Og organisationer i dag har brug for medarbejdere og ledere, som kan udvikle og kan være lærende i deres form. Og det kræver, at de sådan kan cirkulere lidt i deres faste standpunkter og kan flytte sig selv